Sissel, vil du ikke lige ringe til Ulla? Jo, det kan du tro. Hallo? Hallo? Det er mig. Jeg tænkte på, om du ikke efter alle disse år kunne tænke dig at mødes og gå alting igennem. De siger jo, at tiden heler. Men altså... Ja, jeg har ikke gjort meget for at hele. Hallo, Ulla? Kan du høre mig? Jeg sidder i København og drømmer om, hvordan alting var. En gang vi var yngre og mere fri. Jeg har helt glemt, hvordan det føles dengang, før verden lå for vores fødder. Nu er der så stor forskel på os. Jeg er tusindvis af kilometers afstand fra os. Hallo? Kan du høre mig, Ulla? Hallo? Hallo? Ulla? Ja? Der er så stor afstand fra os nu. Tusinder af kilometer. Der er dårlig forbindelse, Kirsten. Hvor er du henne? Jeg er i New York. The Big Apple. Jamen så hallo fra den anden side. Jeg må ringe til dig 1000 gange, Ulla. For at sige, at jeg beklager alle de ting, jeg har gjort. Men når jeg ringer til dig, så er du aldrig hjemme. Hallo? Ulla? Hallo? Fra den anden side. Ja? Hallo, Ulla? Det er Ulla. Nå. Ja, jeg kan da det mindste sige, at jeg prøvede. Jeg beklager, at jeg knuste dit hjerte dengang med Jørgen Sleiman. Men det kan jo være ligegyldigt. Den er der tydeligvis ikke mere. Hallo, Ulla? Ja? Jeg hører dig, Kirsten. Hvordan har du det? Det er så typisk, at jeg kun taler om mig selv. Det er en ærgerlig situation. Jeg håber, du har det godt. Kom du nogensinde ud af den der by med terroren? Paris? Nej, jeg er i New York. The Big Apple. Jeg er ingen hemmelighed, Ulla. Tiden er ved at løbe fra os begge to. Hallo? Ja? Hallo? Hallo fra den anden side. Atlanten forstås. Jeg må ringe til dig tusindvis af gange, Ulla. For jeg synes, at det er sådan en ærgerlig situation, der er imellem os lige nu. Men når jeg ringer, så er du aldrig hjemme, eller også er der dårlig forbindelse. Hallo? Ja, hallo, Kirsten. Jeg vil bare sige glædelig jul, Ulla. Pas på dig selv. Hallo? Kirsten, jeg ligger på nu. Jeg kan ikke høre et skid af, hvad du siger. Hallo? Ja. Tag nogle nyheder, Sissel.